Hej og velkommen tilbage til Krevit. Det er jo mandehuls hus, vi er flyttet ind i, og denne her gang, der skal jeg nok primært vende mig til, at jeg får fundet rundt i det her hus, og ved, hvad der er derinde, og hvad der ikke er derinde. Frede, han har snart fødselsdag, står der, og hvis jeg kigger i kalenderen, så ser det ud til, at det er i dag, han har fødselsdag. Og det er jo den dag, vi har høstdag, så jeg ved faktisk ikke, om han bare lige pludselig bliver ældre. Jeg har sat moren til at pakke nogle vinterplanter op. Ej, Karoline er færdig med sit skoleprojekt. Hvor fint. Jeg har sat moren til at pakke nogle vinterplanter op, fordi vi skal have planter så meget som muligt ude i haven, som kan komme om vinteren. Fordi i virkeligheden, så har vi ikke ret mange vinterplanter. Så skal jeg også nok have sat Axel til at plante nogle af de ting, han har i sin inventarliste. Enten det, eller også så skal jeg smide alle hans ting over til moren, sådan at vi er sikre på, at vi i hvert fald får en ting hver af hans ting med. Det ved jeg ikke lige, hvordan jeg gør. Ej, når jeg synes, det er så vigtigt det her med at få den her have plantet til, så er det fordi, hvis I ser med på min udfordring om Grete på Twitch, eller har set de sammendrag, jeg har lavet herinde, så må man bare sige, at der blev lige pludselig vinter. Og så havde vi altså ret store problemer med, at hende der Grete, hun ikke kunne få plantet sine ting. Og så var det svært at få noget at leve af. Og vi betalte jo af sidste gang på vores skæld i 100 Baby Challenge, sådan at vi kun skylder 5.000 væk nu. Og jeg tænker et eller andet sted, at vi skal have gjort noget for at betale de 5.000. Hvis vi følger den rate, vi normalvis spiller med, så burde vi at have fået en ny baby på nuværende tidspunkt, altså i det her afsnit. Det tror jeg altså ikke, vi gør, fordi sidste afsnit, der var rigtig meget, der drillede mig sådan rent teknisk, som blandt andet gjorde, at afsnittet ikke blev så langt, da jeg så endelig skulle til at klippe det sammen. Men det blev et godt afsnit, og jeg er super glad for, at vi er flyttet ind i det her hus. Og nu skal vi egentlig bare have fundet ud af, om vi skal have ham der Axel til at flytte ud. Jeg er jo ikke for vild med det, men jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig, at I sagde noget nede i kommentarfeltet om, hvad I egentlig synes om det. Og så vil jeg simpelthen vente med at sende Axel ud. Men er det egentlig snyd? Altså, det er jo lidt ligesom at have en mand i husholdningen, fordi han kan jo alt muligt, og han bliver jo stærkere og stærkere i sine færdigheder. Så det kunne jeg egentlig rigtig godt tænke mig, at I lige gav til kende i kommentarfeltet, hvad I tænker om. Lige nu vil jeg i hvert fald prøve at få de fleste af de her simmer i seng, sådan at de kan komme til at sove rigtig godt og komme op i skole i morgen. Og så håber vi altså virkelig, at der er nogle af dem, der klarer sig godt nok til, at de kan blive ældre. Og moren, hun skal også have vandet en hel masse herude i haven, inden hun får lov til at gå i seng. Nu har Axel i hvert fald hjulpet rigtig fint med at gøre det her. Kan I vide, hvorfor han ikke ville gå i seng? Var der nogen, der var på vej op ad trappen? For jeg synes egentlig, jeg havde sat ham til at gå herop i seng. Lad os lige prøve at se, om ikke han godt ved det. Jo, han er godt nok bare sådan en rigtig lad teenager, ligner han. Men i virkeligheden, så er han jo ung voksen. Ej, Erika har fundet en eller anden rest. At spise, eller hvad? Det må hun jo næsten have. Nu hopper hun ned deroppe fra. Hvorfor vil hun ikke sidde deroppe? Hun kunne da godt sidde deroppe og spise. Normalt så spiller jeg jo egentlig med væggene nede. Men jeg ved ikke, hvad I bedst kan lide, men altså, det er egentlig mest, fordi jeg bare synes, det er lettere. Men lige nu har jeg bare lyst til sådan lige at nyde de her ting i det nye hus og lige se, hvordan det ser ud. Det er nok også, fordi jeg ikke selv har designet det, at jeg sådan tænker, det er vigtigt. Og hun fik sjov ud af det her, men hun fik altså virkelig ingen social. Det havde jeg egentlig regnet med, hun ville have fået. Men så må hun altså prøve at tale med nogle af sine søskende i stedet for. Nu har hun i hvert fald opnået niveau 3 i den der gåfærdighed. Og det betyder jo faktisk, at hun er ved at være rigtig langt. Så nu fik hun træeren der, hun har træeren der. Så tænkning og potte og kommunikation, det er det, hun skal have noget af. Og hvad er moren i gang med? Løber hun rundt der helt ud på den anden side? Ej, har vi plantet noget derude? Der har hun simpelthen plantet banantræer ude. Okay. Jamen, så har hun jo det. Vi må hellere lige få hende ind på WC'et. For jeg kan da se, hun er lige ved at tisse i bukserne. Og så skal vi også have hende op og sove. Og sig mig lige en gang, betyder det ikke, at vi har en hel husstand, der måske ligger og sover? Ej, prøv lige at se, hvor godt det er blevet med de her børneværelser. Det er da så hyggeligt lavet. Der skete det, som jeg et eller andet sted havde regnet med, der ville ske. Nemlig, at Frede han vågnede, og nu kom jeg faktisk til at se, at han ligger i en lyserød vugge. Det er egentlig lidt sjovt. Giv videre, om det var, fordi vuggen var her i huset i forvejen, fordi det er da en dreng. Men det er altså mor, der står op og tager sig af ham. Og det er mest af alt, fordi hvis nu, at I beslutter jer til,
at Axel han skal ud af huset. Altså, så kan jeg jo ikke bruge ham til det her mere. Og det er måske mest fair. Det er det jo nok, altså. Jeg har lavet en 100 baby challenge inden denne her. Faktisk også med Diana Scott som mor. Og jeg tror, jeg nåede at få 13 eller 14 børn eller sådan noget. Og der gjorde jeg faktisk det, at jeg lod den ældste søn blive boende hjemme. Og så var han sådan en rigtig morstreng, der ikke rigtig kunne komme hjemmefra. Det synes jeg egentlig var meget sjovt. Hvorfor vil hun ikke gå ud og lave mad? Og det er måske fordi, der er nogle af børnene, der er på vej til at tage rester. De er nok stået op, så går hun op og sover igen. Ved hvad, det må hun også gerne. Altså, så må de der børn lige selv finde i skole. Hvordan ser det ud med Erika? Når hun står op, så skal hun jo egentlig bare have trænet noget herovre med klodserne. Nå nej, det kan hun jo ikke. Hun skal lige have nogle færdigheder først i det der simform, før hun kan få lov til at bruge de der klodser. Så måske var det i virkeligheden ikke så vigtigt, at vi fik købt de der klodser. Dem gik jeg helt vildt meget op i sidste gang. Og brugte en masse tid på at lede efter. Men det er slet ikke sikkert, at det var særlig nødvendigt med dem. Er der ellers nogen, der står op herop? Karoline, hun har det virkelig dårligt. Hende skal vi altså have fokuseret på, at hun får snakket med nogen. Der er jo en, jeg skal være i skole om en time. Det skal de faktisk alle sammen. Jamen, så tror jeg simpelthen, vi er nødt til lige at sige, at hende her, hun skal op. Fordi ellers så når hun ikke at få gjort nogen af de andre ting. Og hun skal have noget at spise. Og hun skal nå at snakke med nogen af de andre. Nu håber vi, at de sætter sig sammen dernede, og at de på den måde får snakket sammen. Der er jo det her bord, hvor de har mulighed for at sidde og snakke sammen. Okay, han starter simpelthen lige i morgenen med at få lavet en ekstra opgave. Jamen, hvorfor ikke? Så kan han jo tage noget at spise bagefter, hvis der er mere tilbage. Det er ikke sikkert, når alle de der teenager, de har været og ribbe køleskabet. Der går virkelig noget mad, når man sådan har store teenagebørn. Men han sidder altså lige og laver den der ekstra opgave først. Men der er jo kun en time, til du skal være i skole, lille ven, og du skal også nå på toilettet. Jeg tror altså, selvom vi gerne vil have ham til at blive ældre, så tror jeg simpelthen, vi er nødt til at sige, at den der ekstra opgave, det er altså ikke det vigtigste for ham. Ej, hun er bare så ked af det. Kan hun ikke snakke med nogen? Kan hun ikke prøve at tale med sin bror eller sådan noget? Bede ham om et råd? Hun skal da ikke sidde og være så ked af det. Jeg forstår altså ikke rigtig ham her Frede her, han ikke bliver ældre. Fordi nu er vi jo gået videre til den næste dag. Og nu står han til at fødselsdag igen. Jamen altså, på et eller andet tidspunkt må han vel blive ældre. Ej, det er da meget hyggeligt det her. Jeg kan egentlig rigtig godt lide den måde, det her køkken og spiseområde, det er lavet på. Men der er jo egentlig det her lille hulrum her bag ved trappen. Kunne man bruge det til et eller andet? Det kunne godt være, man kunne lave et eller andet deromme. Altså sådan en stafeli eller sådan noget. Så kunne det være sådan enten skammekrogen eller deromme, hvor man gik om, hvis man skulle have ro. Der er jo virkelig ikke meget ro i sådan et hus med 7-8 børn ad gangen. Så er der i hvert fald to børn, der er gået i skole, og han går også i skole nu. Super. Og skal vi så bare have sat dem til at arbejde hårdt? Er det ikke et eller andet med, at vi kan ændre her, hvad de laver? Normal indsats. Gå op i lektierne. Og så satser vi altså på, at vi skal holde noget fødselsdag, når de kommer hjem. Så skulle moren jo egentlig have bagt noget kage og sådan noget. Det må vi se, om ikke hun kan få gjort på en eller anden måde. Ej, prøv at se haven herude. Det er da så fint, alt det, der gror. Altså, jeg har bare sådan placeret det fuldstændig hulter til bulter. Og det har jeg egentlig gjort ud fra sådan en tanke om, at de sådan skulle renovere i haven. Når man køber et nyt hus, så er der tit en masse, der skal laves ved haven. Fordi hvis huset havde været til salg i bare lidt tid, så er det ikke sikkert, at haven den er så pæn mere. Så jeg tænkte egentlig, at det var sådan en måde for noget renovation i haven. Og så kan vi så bagefter få gjort det rigtig pænt med nogle plantebokser og sådan noget. Det synes jeg, vi skal have gjort. Jeg kan egentlig godt lide den måde, jeg har fået lavet min have på. I bliver Lea berømt i storbyen. Okay, hun gik simpelthen bare lige ind igennem vuggen. Og så er det Erik her igen. Vi skal over, hvad skete der nu? Nu fik vi 361. Det er simpelthen morens royalties. Vi skal også have i gang i det der bogskriveri. Altså nu her, når det bliver vinter, så kan hun ikke leve så meget i haven. Så er vi nødt til at have noget bogskriveri i gang. Og hun skal jo også have betalt det der lån tilbage på en eller anden måde, som hun har lavet. Jeg skal lige se, om hun går igennem igen. Okay, Fred, han står bare fuldstændig usynlig der. Men han er jo også en sød dreng. Altså, nu skal jeg selvfølgelig passe på, hvad jeg siger, fordi så kan det jo være, at han lige pludselig begynder at græde. Men han ligger bare der, og der er ingen, der lægger mærke til ham. Vi har ikke den der egenskab ved grunden mere, hvor de lærer de der færdigheder hurtigere. Så jeg ved ikke, om det bliver bøvlet det der med, at vi skal have dem til at få de her tre tumlingefærdighed. Altså jeg vil sådan prøve at varme lidt op til, at Axel måske ikke er her for evigt. Så jeg vil prøve at se, om ikke jeg kan få hår.
Så jeg vil prøve at se, om ikke jeg kan få moren ud og, og lave de der forskellige havearbejde. Hun kommer bare aldrig til at få lavet med. Men altså, jeg kan godt se, det er måske i virkeligheden snyd med ham Axel der. Det fungerer bare smadret godt. Og så kan vi ligesom fokusere på baby daddies og alt det andet der. Men altså lige nu, der sidder han egentlig bare og spiller lidt computer og sådan noget. Der bruger vi ham ikke sådan rigtigt til noget. Altså jeg har været lidt optimist, og jeg har simpelthen sat moren til at bage en kage. Fordi det må bare være muligt, at vi kan få nogle af de der børn til at blive ældre. De må simpelthen få gode nok karakter til det. Det kan ikke være anderledes. Hvad laver hun nu her? Hun skal til at spise. Og hun vil gerne ind i sofaen og sidde. I det mindste, så gik hun ikke igennem sin lillebror den her gang. Så er der bagt en kage, og den sætter hun herhen. Og så tænker jeg, at hun skal have sat lys i den. Og så må vi bare satse på, at Erika er så mæt, at hun ikke går ud og tager af den. Og i virkeligheden, så er det måske også en god idé, hvis vi sætter hende til at lave et eller andet. Fordi så gør hun det der i hvert fald ikke. Hun skal stadigvæk spille det der simform, fordi det er altså den færdighed, hun klarer sig dårligst i. Men altså, det kommer vel lige så stille, hvis bare hun får lov til at spille længe nok. Så kommer det vel. Hvad sker der så? Han har fået en skrivefærdighed, og nu er babyen altså vågen. Og så er det jo det der igen, om vi skal have moren til at klare det. Jeg synes, vi skal prøve det. Jeg synes, vi skal prøve at lade ham ligge og skrige lidt her, indtil hun har tid. Fordi hun skal lige gøre det der færdigt ud i køkkenet, og hun skal lige ordne den der fødselsdagslagkage, og ja. Så må vi se, om hun kan nå det. Fordi vi skal have hende til at være den, der ligesom gør det nu her. Okay, hun vælger simpelthen også at sætte sig og spise noget. Ja, nu ved jeg altså ikke, om ikke det bliver sådan lige groft nok i forhold til, om han kan holde skrigeriet ud så længe. Altså, I kan godt se det. Vi har brug for Axel. Det er ham, der tager over, når moren hun ikke gør det. Han skifter lige den ble der, tror jeg. Ej, han er bare mønsterstorebroren. Men jeg kan godt se, at han er ved at være så dygtig, at han tager næsten den der farrolle. Det gør han faktisk. Hold da op, de har det dårligt her. Giv videre, om de får nogle gode karakterer. Det tror jeg ikke da. Jeg tror ikke, at vi kommer til at holde nogen fødselsdagsfest. Nej, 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 nej. De har det bare så dårligt. Men nu skal moren altså ikke have mere at spise. Nu må hun altså lige tage sig af ham her. Okay, han er måske bare lagt sig til at være glad igen. Jamen, hun skal altså lige have lov til at gøre lidt ved ham alligevel. Og vi benytter os altså også lige af den der super effektive forælder. Hvordan er det lige med hendes graviditet? Fød om? Ah, hun kan føde lige om lidt. Fedt, så kan det jo være, at vi får et barn alligevel. Men jeg tror altså også, der er sket et eller andet med Fredes fødselsdag der. Fordi jeg kan altså ikke huske, at vi nogensinde har haft nogle børn, hvor vi havde babyer. Altså, havde to babyer på én gang. Så jeg tror altså, at hans fødselsdag er blevet forskudt her midt i flytningen på en eller anden måde. Nu kommer hun hjem, så skal vi altså lige have kigget på nogle karakterer. Men altså, inden vi kigger på de der karakterer, så må vi altså prøve at se, om vi kan udvise en eller anden form for kærlighed over for de her børn, og så lige få dem til at bare have det lidt godt. Så Caroline, hun skal jo i hvert fald sove. Det må være en rimelig stor prioritet for hende. Hvad sker der med Bo her? Han trænger til noget sjov, så ham skal vi et eller andet sted bare have til at se fjernsyn. Så er de kommet til enten at sove eller se fjernsyn. Ej, hvorfor sætter hun sig og læser en bog? Hun skal da op og sove. Og så skal vi altså have kigget på de der karakterer. Overmiddel, det er ikke godt nok. Overmiddel, det er ikke godt nok. Overmiddel, det er ikke godt nok. Jeg tror simpelthen, jeg er nødt til at beslutte mig for, at ham Axel, han skal flytte ud. Altså, jeg er ikke vild med det, men altså, moren skal snart føde, og vi har kun plads til et barn. Vi får ikke tvillinger den her gang, fordi jeg er simpelthen jeg er nødt til at give dem en skoledag mere. Jeg er simpelthen nødt til at have en skoledag mere, om ikke godt de kan komme op i karakterniveau. Så Erika, hvordan går det? Fik du egentlig ikke lige en færdighed? Og i så fald skal vi så ikke have dig til at lave noget andet. Nej, du kan faktisk stadigvæk godt lave det der. Det går faktisk ganske udmærket med det. Og Axel, han går ovenpå. Hvad vil han deroppe? Når han vil tage et bad også, jamen det er jo egentlig en god nok idé. Men så ikke moren, hun skulle udnytte. Hun vil researche. Nej, det skal hun ikke. Hun skal udnytte, at der ikke sidder nogen ved computeren. Fordi med alle de, teenagebørn, så tænker jeg da faktisk, at det kan blive svært at få lov til at sidde alene ved computeren. Så blev der givet en social færdighed, eller hvad? Niveau 3 i social færdighed på Daniel. Så bliver der nemlig lige skrevet lidt frem mod en fødsel her. Okay, hun trænger også til at sove, og hun trænger også til at komme ud på toilettet.
Altså, vi er jo nødt til at passe lidt på hende nu her, når hun er gravid. Og hun skal jo garanteret også ned til... Hun skal garanteret også ned til lille Frede lige om lidt, så hun får lige lov til at skrive lige lidt. Og så må vi altså have hende i seng. Og lad os så lige se hernede, om ikke han er ved at være... Altså, jeg tror, han er godt nok tilpas til, at han kan læse nogle lektier. Lad os få ham til det. Og det samme skal hun egentlig også bare, så snart hun har fået sjov. Okay, hun ligger og sover. Og vi er nok nødt til at gøre lidt værre ved hende, inden vi kan sætte det i værk. Men ham her, han kan godt læse lektier. Ah, måske skal han i virkeligheden lige spise noget først. Det kunne godt være, at vi lige skulle lade ham få nogle rester, inden han skal lave sine lektier. Nixon, den går ikke, at du sidder derovre endnu. Du skal i gang med at have lavet nogle lektier. Du må lige sætte dig ved siden af din bror og lave lektier. Du snakker med Erika. Det er sådan set udmærket, er det ikke det? For manglede hun ikke stadigvæk noget... Jo, hun manglede stadigvæk noget kommunikation. Så nu får hun både kommunikation og tænkning på en gang. Det er jo ellers nok at mestre de her ting. Og så skal hun altså også ind og sove. Hun er sulten, og hun trænger til at komme på potten. Ved hvad, vi sætter hende lige på potten først. Og så sætter vi hende ind og sove. Og så må hun altså spise, når hun kommer op. Hun har prøvet det der før med at være rigtig, rigtig sulten, og det plejer at gå. Jeg tror egentlig også, at det lige så stille og roligt er tid til at takke af for det her afsnit af 100 Baby Challenge. Jeg er endnu en gang rigtig, rigtig glad for, at du kiggede med. Og næste gang, der vil jeg altså godt love jer, der får vi en baby, og der får vi Frede ældre. Fordi nu har vi kørt 2 afsnit her, hvor det ikke har ladet sig gøre. Så det må simpelthen ske næste gang. Og så vil jeg bare rigtig, rigtig, rigtig gerne have nogle kommentarer fra jer i forhold til, hvad I tænker om Axel. Og jeg skal forrecorde lidt og sådan nogle ting. Og hvis ikke jeg kan få de der teenager til at blive voksne, så er jeg simpelthen nødt til at flytte ham ud. Selvom det er meget, meget imod min vilje. Men vil I ikke godt være søde alle sammen og kommentere hernede og give til kende? Skal vi lade ham bo hjemme, eller er det bare for snyd, og skal vi have ham flyttet ud? Tak fordi du kiggede med. Hej hej.